0 point. 250 til at ranke op. Kønne på controller. Og jeg er overhovedet ikke blevet bedre siden sidst. Det ja, jeg spiller kun med controller, når jeg skal optage det, fordi jeg... Det er så fucking svært. Jeg forstår ikke, folk kan det. Altså overhovedet ikke. Men jeg tror så gengæld, når man så først har lært, så tror jeg, at, altså, at det er nemt at blive god. Ikke jeg nogensinde bliver det overhovedet. Jeg kommer aldrig til at sådan, prøve så meget med controller, uden at lige sådan lotter lidt. Men jeg tænker, at vi prøver noget arena i dag. Og ja, det er på Altec-accounten, fordi jeg er tæt på champion i den anden. Forholdsvis nok lidt fra alligevel. Men så der kommer til at møde nogle gode spillere. Her der møder jeg alligevel nogle dårlige spillere. Og det er nødt til at udnytte, fordi jeg rammer stadig ikke særlig godt. Jeg bygger stadig ikke godt. Jeg trykker stadig på alle de forkerte knapper, når jeg skal fight. Så det bliver simpelthen mod bots. Eller det er det jo ikke engang. Det er faktisk rigtige spillere. Jeg er ret sikker på, at der ikke er bots med i arena, men det kan bare være nogle ret dårlige spillere. Og det er fint. Hvis du har lyst til at se mere controller gaming i fremtiden, så smid vi nu en like og abonner på kanalen. Så skal nok også komme mere af det. Jeg går og venter på, at der kommer en ny sæson. Jeg er sgu hype der. Og jeg håber på et brag af et event på mandag. Det er lidt spændende, for det eneste event, der har været på det nye map her rigtig sådan, det har været med det der Star Wars. Og det var jo et fint nok event noget af det, men ellers var det bare en kæmpe stor reklame for en film. Og det har ikke noget med sådan mappet at gøre. Det er bare... Ja. Det var, det var bare for at være der, og så var der nogle lysfærd. Det var meget fedt i lidt tid, så blev det ret irriterende. Så... Ja. Yeah. Jeg håber, der kommer til at ske noget, og det kommer til at have sådan en historie. Ligesom det var på det gamle map, som startede med den der rocket... rocket dansk. Den der raket... tingeling der var i sæson 3. Men ved skurkebasen. Så fortsatte jeg til alt muligt andet, og så sidst endte med mappet. Jeg gik i stykker, og vi er på en ny map. Jeg håber, der kommer til at ske, ja, noget spændende. Og det er ikke bare noget med vand lige forsvinder, og så er vandet væk, og så er det ikke mere der. Men der er faktisk en, ja, en mening med det hele. Det er lidt spændende. Jeg ved ikke, hvor lander man, vi lander her. Åh, kongevåben allerede. Der er nogen, der skrev, og det kan jeg godt se. Jeg skal måske have min AR i mit første slot. Fordi så kan jeg have shotgun SMG, og så kan jeg hurtigt skifte imellem dem. Og det tror jeg faktisk er en rigtig god idé, sådan, så langt har jeg så overhovedet ikke tænkt. Så ja, der var nogle stykker af der skrev det, og jeg der skrev det. Tak, det var et godt forslag. Det var meget, meget, jeg ikke lige kunne tænke mig om. Det er sådan nogle voldsomme våben, jeg føler her, synes jeg. Det er en vanvittig fight nu. Det er fuldstændig vanvittigt. Puro. Læg dig. Og så skal vi have den der. Ja. Ja, ja, okay, der er mange minis. Og... Ja. Så... Nej, det var ikke det, jeg ville. Jeg ville reload. Sådan der. Og så... Rampe, det er den der. Ja. Nej. Så er den der. Sådan der. Kæmpe gamer moves. Den der. Lige reload den, for nu kommer der en spiller mere. Nu hørte der fest. Og... ja. Så er du bange. Ja, det kan gå. Ja. Ja. Kom. Kan ikke lave det der. Ja, lige sådan der. Og så kom ned til mig. Tak. Ej, jeg kunne ellers mærke en med assisten, at den kom. Ja, okay. Jamen, jeg fik... Ja, det er en start, det er det da. Først nogen af jer skrev, at aim assist, det virker faktisk bedre, hvis man ikke sigter. At den sådan følger, det kunne jeg godt mærke der. Så, ja. Det var nice. Jeg døde så, men jeg kunne mærke, at jeg læser ikke i hovedet. Hvis jeg havde været i hovedet, så var han død. Men, ja. Det er en start. Vi skal starte et sted. Jeg kan godt mærke aim assisten der. Okay, så hvis man ikke sigter, og man så bare sådan bevæger... Okay, what? Okay, voldsomt! What? Wait. den fortsætter. What the fuck? Okay, det er voldsomt. Nej. Shit. Så kom. Shit. Ui, superior controller. Nu kommer ham den anden. Nej, det gør han ikke. Han var der. Shit.
Kom her, det er sådan en clean-up crew her. Nej! Han er 7 HP! Nej! Okay. Ja. Ja, det er jo ikke en god start umiddelbart. Det er det da ikke. Altså... Ej, jeg er langsom på en controller. Det er da helt vildt. Kommer en mere. Johan, nej! Han har 8! 7 HP før! 8 HP! Oh my god! This was a really bad idea. Jeg kan også snakke om, at jeg gjorde det her for jeg nok mødte dårlige spillere. Det gør jeg også. Jeg er bare dårlig og rå. Ja, det er faktisk ikke et ord. Det er helt ret i. Det er skyderen. Vi lander her. Der er ikke så mange den her gang. Der er 2-3 med os måske. Og så nu går jeg sådan her, nu går jeg noget græs. Og så er han landet. Så det gør jeg lige meget. Det var ikke meningen. Han er nede under mig. Så skal vi lige... Nej, sådan der. Hvor der være. Hvor er han henne? Det kunne have gået rigtig galt. Nej, det var ikke det, jeg ville. Jeg ville der. Jeg skal lige se tingene anden først, tænker jeg. Og inden vi angriber. Til det der, det gider vi ikke. Vi kan sgu herover i stedet for. Vi lige spiller passivt. Vi tager en passiv position. Vi går lige her igen. This is very intense. Ja, så går vi. Så, nej, der skulle jeg bygge. Det er for søren. Ej, han healer. En bitch. Nej, det er ikke godt. Det er godt. Ja, det er godt. Perfekt. Det var det, jeg ville hele tiden. Det. Jeg ved ikke, hvad der sker. I love this. Shit. Nej, jeg kan ikke lide det. Nej, glem hvad jeg sagde. Nej. Han er en bitch. Den har man lyst til at tage med, ikke? Men altså, jeg plejer at springe selv luften på keyboard, så jeg gør det også på controller, og der kommer til at gøre det endnu mere. Så det lader vi være med. Det dropper vi. Yes. Du kan... Nu er han der igen. Jeg gider det ikke. Hvor er han henne? Hvis du er en mand, og ikke en lille pige, som gemmer sig bag et træ, ligesom mig. Det er mig, der er det. Så kommer jeg efter. Så. Kan du lære... det var ikke det, jeg ville. Sådan. Så henter jeg nogle flop-ups, tror jeg. Altså, man kunne prøve en heavy sniper. Men noget siger mig, den rammer jeg sgu nok heller ikke med. Så. Ej, malaser today. Kæft, jeg er god til det her spil. Det synes jeg. Lige herind og på lige her. Fordi der var nogen, der skrev også sidste gang, at det der med launchpadden, som jeg satte på, det virker åbenbart ikke. Der gjorde noget forkert. Sæt trap picker. Jeg skal... place den der, tror jeg. Jeg tror, det er rigtigt nu. Vi kan lige prøve. Så kan jeg lige sætte launchpad her. Det var ikke mening. Sådan der. Ja. Okay. I got it now. Nu kan jeg sætte dem. Kæmpe waste af launchpad, men... Ja. Så ved vi, det virker. Og så klarer jeg lige en challenge. Hvad sidder den her? Shit. Det er en, jeg ikke bare lander på. Han er FK? Han er derinde. Shit. Sådan der. Her. Det kunne også gået rigtig galt, det der faktisk. Huha. Han bygger lige et fantastisk tårn her. Så hvor han kan sidde og
holde øje med den sidste gamer. Hvor er han henne? Prøv at han er deroppe måske. Du vidste, hvor meget jeg har været igennem her. Jamen, du kan holde mig. Ja, jeg ser, hvor han bygger lidt hurtigere mig. End, altså. Ja. Åh, jeg bruger lige hans matser. Fuck. Åh, shit. Nej, en one-pump var. Åh, det kunne altså have været flot. Og så skal du try hardest. Ja, okay. Det kan være, han også... Ja, altså, på en måde er jeg jo en smurf. Men på en måde er jeg heller ikke en smurf, fordi jeg spiller jo ikke godt, når jeg er på det. Altså, det, der er en grund til, at jeg gjorde det her. Men... Ah, det var ikke dumt. Der læser jeg alligevel en del. Men altså, de der helt til sidst, sådan en ved en fight, hvor man bare skal løje med en og skal bygge. Og hurtigt, altså, det kan jeg simpelthen ikke finde rundt i. Men jeg kommer op i en division 2 nu. Okay. Ja. Det er ikke dumt, Men jeg skal nok love, at jeg vinder et game igen på controller. Inden... 2023, der skal jeg nok... Der tror jeg godt, jeg kan få det win på en controller. Der har jeg så lige sådan et par år til, så det er, det er skide godt. Det tror jeg godt, jeg kan. Fuck, jeg skal koncentrere mig meget om at lave det hop. Oh my god. Da. Ja. Okay. Er det egentlig nogen, der ved... Hvad hedder sådan nogle rare chest? Er spawn rate sat op på dem? Fordi jeg finder dem altså meget mere end jeg plejer at gøre. Nej. 3 rare chests, eller big chests, eller hvad man kalder dem. I 2 hus i Salty. I samme game. Og det har jeg bare aldrig lige prøvet før. Så, ja. Ja. Så er jeg jo nødt til det et eller andet sted. Sådan. Kæft. Sådan. Og så reloader vi lige den her. Skal jeg huske over. Jeg var lige ved at bare trykke affyr. Og så ja, det er gået rigtig galt. Så det er godt vi ikke gjorde det. Nej. Oh my god. Jeg fik ham ellers, men Double aim. Dagen jeg ikke får dem begge to. Og så man ikke så mange match kan man ikke holde overhovedet. Men altså, du kan godt. Næh, glem det. Det er min der, ja. Og så tager vi den anden også. Aha, det gør vi nok. Altså, nej, ikke igen, nej, jo. Igen, ja. Det virker ikke. Det gør det her heller ikke. Der kommer han fandme væk. Fordi der er en anden. Jeg følger efter ham. Oh fuck, den skal reload. Oh my god, han er så low. Oh my god, han er irriterende. Fuck off. Han var irriterende igennem en længere periode. Der var lige nogle frustrationer, jeg skulle ud med. Og det blev meget mildt. Det er jo bare roligt. Der, yes. Hej. Nu døde du. Kan jeg godt lide at være. Åh, kan jeg godt loot.
Can't touch me. Down, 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 down. Down, down. Down, down. Hvorfor har jeg ingen miniskud? Down. Det går der. Okay. Der. Ja, du fik nok ikke launchpadet, var det væk? Ja, hvor blev det af? Dommer. Bloom. Det er jeg ikke havde. Det skal ikke kommenteres på det der. Nej. Nej, for... Tryk. det er godt, der er nogle skud, der fik i. Oh my god. Jeg tænker, vi sidder bare lige her lidt og hygger. Og så lige ser tingene an, tænker jeg. Det er, for der er både heavy sniper, og der er PGI, og der er... Vi sidder her. Du skal være. Du skal lige lade være, så lad mig skyde dig. Der, ja. Bare spam og håb. Det er sådan, det fungerer bedst. Det var heldigt. Nej, han var ellers så low. Ej, det er bare ikke meant to be, det er det altså ikke. Ej, altså. Ej, det er svært, synes jeg. Jeg er så langsom på en, jeg kan simpelthen ikke. Men jeg kom faktisk i division 3. Jeg fik ikke noget win. Hvilket er lidt ærgerligt. To andenpladser. Altså. Ja. Det er. Det er okay. Det er jeg faktisk fint tilfreds. Fordi. Bare det jeg kom så langt. Og det med at jeg ved at. Nu fik jeg ikke sådan en vandmærk kills. Jeg fik. Hvor ser det her der. Jeg fik. Loading. 4, 2, 5, 0, ja, men alle sammen var rigtige spillere, og nogle af dem var udmærket. Men igen, de der 1v1 til sidst på en kontrol, det kan jeg simpelthen, altså, i stedet engang han skulle have den RPG efter mig, der trykker jeg bare på alt, og så håber jeg på, at det virkede, fordi jeg kan ikke at huske, hvilke knapper det gør hvad, når jeg, altså så hurtigt, så det kan jeg sgu ikke tænke, det kan jeg på en computer, for det er jeg vant til. Eller på mouse og keyboard hedder det. Det kan jeg simpelthen bare ikke på en controller. Ja. Men det var sjovt nok alligevel. To andre pladser. Jeg godtager det. Det er ikke et win, som jeg fik sidste gang. Men det var også pisammerne heldigt. Det her, det der spillede jeg alligevel lidt mere seriøst, tror jeg. Ja, det jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ja, hvis du kunne lide den her video, så må jeg meget gerne smide en like og abonnere på kanalen. Det vil jeg så kæmpe stor pris på. Ja, kan jeg have det rigtig godt. Hej.